Levende eventyr og fantasi præsenterer Glimmer, en kampagne i Triptykon med Pia Basballe som Ludmilla Anastasia og Linda Udby som Olga Venedikt. Episode 3. Med hjælp fra Larissa får Olga og Ludmilla mulighed for at snige sig med til tøjdesigner Krishna Walenskis fest, hvis de i hemmelighed bytter plads med nogle gæster, der ikke kan deltage på grund af sygdom. Veninderne kunne ikke modstå denne mulighed og besøgte det prestigefulde tribunage for mode og velvære, hvorefter de kørte til teatret for at hente invitationer, masker og kapper hos Larissa. Og det er her, vi er nu. Larissa er netop kommet ud fra garderoben. Hun ser sådan lidt mærkelig ud og har sådan en sminke smurt rundt i ansigtet. Er det... Og håret sidder underligt. Jamen er det ikke for forestillingen? Ja, ja. Det er okay. Fordi hun er i sminke. Det er om en halv time, hun skal være der. Hun kan da ikke se sådan der ud. Det var godt at se. Ja. Ja, ja, i lige måde, men det er jo lige om lidt. Nej, det er klart 10. Vi skulle mødes med hende her. Nå. Bedsten er først senere. Jeg skal lige være færdig med forestillingen. Ja. Men jeg har pause nu. Jeg har lige 25 minutter. Så kom med op i garderoben. Ja, vi skal over på se andre skuespillere. Så kommer I ind for op. Vi har øjne på stille hele vejen. Ja. Og så begynder de jo at gå ned ad gangen. Ja. Alle dem, vi kender fra bladene og fra radioen, de vandrer jo her op og ned af hinanden. Og vi ligner altså, vi ligner millioner selv. Ja, det gør vi. I bliver stoppet af mange skuespillere. Jo, der er nogle usædvanlige unge, smukke frøkner, du er med der. Velkommen til teateret. Jo, tak. Tak. Ja, min garderobe ligger lige hernede. Det der med de to stjerner. Aha. To stjerner. Du er lige ned og kigge. Jamen, vi skal lige snakke med Larissa. Ja, det er klart. Ja, vi har lige, ja. Så kan vi jo snakke lidt sammen bagefter, søde venner. Ja, jo, vi tager lige ned og siger hej. Ja. Gamle gris. Hvad? Han er så gammel, var han der heller. Det ved jeg ikke, hvor gammel var han. Var det sådan en eller anden af de... 50'erne. Ja. Hej, Tom. Gammel gris. Halløjsa, Larissa. Er det dine veninder? Pludselig står der en ung fyr. Han er i starten af 20'erne. Han er mørkhåret, selvfølgelig. Mm. Men han har blå øjne. Ja, det er ligesom dig. Ja, ja, det er ligesom mig. Ja. Usædvanligt smukke kvinder. I ser ud som om, vi er på vej til fest. Ja, det kan man ikke smule. Er det en fest, man kan mænge sig til? Nej, det er desværre en top hemmelig fest. Det er en skam. Ja. Så vil jeg sætte mig på en sten ved en vandkant og digte om jer i stedet. Ja, sådan, altså, har du en lille sten ved en vandkant her i teatret, eller hvordan? Ja, det er kulissen i den. Nå, ja, selvfølgelig. Nå, ja, I er en kunstner. Nej. Altså, på en måde. Altså, skribenter. Ja, skribenter. Ja, forfatter, kan man sige. Mm. Ah, spalteskriver. Ja. Yeah. Blokskribenter. Ja. Ja, ja, det er nok selv, Richard. Ja, det er godt. Se nu bare, kom ind og find en sten. Ja, den tog en tegning. Kom, Pia. Ja. Vi gider ikke. Ja. Hvem er han? Ja. Hvem er han? Han er vores nyeste unge håb, som de siger. Ja. Er han skuespiller, eller... Er det en, vi har hørt om endnu? Hvad er det for noget med en sten? Vlad Peder. Vlad. Det lyder også med et dramatisk navn. Ja. Nej, det er ham, der skriver stykkerne. Han er ikke skuespiller, vel? Eller hvad? Jo, han er skuespiller. Nå, hvorfor snakkede han så om det der med at digte på en sten? Det er fordi, han taler sådan. Ej, det kan altså også blive for han meget. Er lidt i tvivl om, hvornår han er inde og ude af rollerne, eller hvad? Ej, jeg tror egentlig bare, han gør det, fordi han godt kan lide at høre sig selv tale. Ah, ja, ja. Men han er så rigtig sød. Okay. Der er altså ikke noget galt med ham. Ej, okay. Nej. Det er Putinsku også, ham I mødt før. Han kan godt lide at tale pænt til de unge piger. Ja. Men han kunne ikke finde på at gøre noget. Nej, det tog det simpelthen. Sådan er skuespillerne jo ikke. Ja, ja. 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 Generelt. Ja, det er her, mennesker. Hun har også to stjerner på sin dør. Hvad betyder de der stjerner? Er det, hvor vigtig man er? Ja. To stjerner er vigtigt. Tre stjerner er vigtigst. Der er kun to, der er tre stjerner her på teateret. Hvem er det, der har de tre stjerner? Olga og Helga. Ah, Olga, ja. Har du et hemmeligt liv, Olga? Det er svært ikke lige meget. 12 og 9. Jeg skal have nummer 8. Olga og Helga kender jeg godt. De er 60'erne. Mm. Men har været sådan de to kvindelige skuespillere, der har sådan båret den store tradition for teater i Triptykon i mange år. Nu har de stadig en kæmpe status, men de bliver ikke brugt så meget mere. Ah, nej. Men de er her stadigvæk, og de har deres 3 stjerners garderobe. Så man har noget at stile efter. To stjerner donne, det er 3 stjerner primadonne. Det der spejl, der bare fylder hele væggen. Med sådan nogle små lamper. Med lamper hele vejen rundt om. Ja, det er klassisk. Og så lange stænger med tøj på, der står over det hele. Og sminke af alt muligt art. Lækre ting. Altså. Vi burde altså lave en anden artikelserie om Larissa og dig og dit vildt fede liv. Ej, må jeg virkelig tage et billede? Det er bare så... Det er så stærkt og så stærkt. Nu må I tage et billede, I skriver for Glimmer. Ja. Klik! Nu er vi også veninder, ikke? Jo. Så hun stiller sig op.
Jeg bliver altså meget spændt. Ja, ja, det er super også spændt. Ved du, vi var lige på Tripanage. Ja, på Tripanage. Det er så dejligt et sted. Ja, det var dejligt. Ja. Ej, vi fik hvad er det, hun hed? Jeg kunne ikke genkende hende. Valdira Velanco. Jeg tænkte meget altså, mystisk. Altså, Nicolera. Ja. Åh, hun virker bare som den kedeligste gode. Det var hun overhovedet. Hun var lige modsat. Ja. Det var som om, hun havde sådan lige hivet det kedelige af, og så smidt kedeligtøjet, og så var hun bare sprælsk og farverig indenunder. Ja. En lille frisk dame, vil jeg kalde hende. Ja. Og flot, ja, faktisk. Flot, ja, faktisk. Det er bare ikke lige sådan, man plejer at se hende som flot. Nej, det plejer må jeg nok sige. Sådan plejer jeg ikke. Urørligt. Ja. Og hun kommer i aften. Hun kommer i aften. Sagde hun det? Ja, vi snakkede med hende. Hold da op. Det er nogle spidser, der kommer. Det er hun, der siger alligevel. Jamen hende? Ja! Jeg synes, at hun læste altså Glimmer. Hun abonnerede på Glimmer. Hvad er Glimmer? Gør hun? Ja, så sad der, så sidder hun der og kigger på vores livslys og læser Glimmer. Hvad? Det må betyde, at hun kender en af dem rigtig godt. Ja. Ja, ja. Det kunne være spændende at se, om kan du vide, hun kender Chris? Ja, det kan da godt være, det er hende, hun kender. Ja, det kan da godt være. Ja, fordi man tænker ikke lige, at hun sådan er sådan en modespids. Vel? Hun er ikke en, du ville gå hen altså, med en hemmelig invitation til den her modefest, og så lige tænke på hende nej, som den første. Nej, så må, det må være via nogen, og jeg ved ikke hvem. Altså, hun kunne kende alle eller ingen. Det, jamen, det er jo sådan noget, I render rundt og laver jo. Og jeg ville ikke ane, hvordan jeg skulle finde ud af, hvem hun kendte. Det var sådan lidt... Ej, det må det være til at finde ud af. Man kan jo se, hvem hun snakker med. Ja. Nå, ja, i aften, ja. Jeg tænkte bare sådan, inden da... Nej, nej, i aften, ja, ja. Vi kommer til at have øjne på stilke i aften, det lover jeg. Suge til... Åh, der var lige en ting. Her er kapperne. Nå ja, ja der tak. Kan I se her. Ja, det er den til jer, og den er lidt kortere. Ja. Og så er der maskerne her. Jo, tak. Og så er der meget vigtigt. Ja. Invitation. Ja, ja. Ja, det er meget. Den kommer I ikke ind. Nej. Men der er ikke, altså de godtager dem bare, der står der navn på dem. Ja, det gør der. Okay, så man skal rent faktisk udgive sig for det stedet i døren. Ja. I bemærker hurtigt, at kapperne er lange, men de kan ikke lukkes helt. De går ned her ved skulderen. Ja, så man skal se så det. Så nøgleidéen var måske... En dårlig idé. Ja, jeg indrømmer, det var måske en... ja, ekstra spændende. Men det var også bare sådan et øjeblik, synes jeg. Det kunne jeg se på dig. Det er nogle masker, der dækker hele hovedet. Og det er godt. Og de er sorte, og så har de lange næser. Altså lidt synd med vores makeup. Men vi kan jo ikke rigtig tage dem af, fordi nej. Så afslører vi, hvem vi er. Nej. Eller hvem vi ikke er. Nej, så må vi gå tidligt, hvis det pludselig bliver sådan. Hvis folk bliver fulde nok, tror du så, at man er sådan lidt... Med hvem der er der? Jamen prøv at høre. Når vi kommer dertil, ja. Så er der jo ikke nogen, der ved. Nej, hvem præcis. Der er hvem? Nej. Så det eneste, man vil undre sig, hvor er Ursula, og hvor er Amerika? Ja. Men man vil jo ikke nødvendigvis... Nej, men vi ikke tjekke, om det er også for der er to ekstra. Man vil ikke have hætterne på, kan man jo ikke se det, dem I udgiver. Nej, nej. Nej, det er nok rigtigt nok, ja. Hvad er det, hvis jeg kender den slags fester rigtigt, ikke? Skal jeg jo få en lille drink eller to, ikke? Okay, ja. Jamen, det er fint. Men det er det, vi prøver ikke, og vi prøver at styre os, ikke? Var det ikke det, vi aftalte? Jo, men man er nødt til lige også at følge lidt med. Man kan jo ikke bare sådan stå og... Lidt for det vigtige ord i den sætning. Ja, ja. Lidt med. Ikke meget. Jeg skal nok styre. Du skal ikke lave en soja. Nej. Nej, jeg laver en soja. Det er galt. Så vågner vi på kirkegården begge to småt i jord. Hvad er det egentlig galt med Mirka? Hvorfor er hun syg? Altså, hvad fejler hun? Jeg ved det ikke. Men altså, det må være noget, der er sket for nylig. Det kan også være, hun bare er forkølet eller et eller andet. Okay. Sådan en bliver jo inviteret til alle mulige vigtige fester, så man misser en vigtig fest. Jeg har faktisk hørt, at hun måske sådan kærester lidt med hende derude. Ja, det er også rigtigt. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Mm. Men de er jo sammen hele tiden. Ja. De sover også nogle gange hos hinanden. Det kunne man måske også lave en... Og så har de engang lejet hotel med altså sammen med hende. Okay. Det gør man jo ikke med, altså, ellers. Det har man ikke brug for, jo. Nej, også, vel? Men altså, er det fordi hendes forældre ikke vil have det, eller deres forældre ikke vil have det, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Fordi, var det bare for at få lidt privatliv? Måske. Så nu ved hele byen det. Men jeg ved det ikke. Men jeg tror ikke, det er fordi, de har noget mod, nogen ved det. Nej. Altså, jeg tænker på, at de måske... Altså, det gør dem jo lidt mere spændende, at vi ikke ved det. Ja, ja. Og de kørte halvhemmeligt, uden rigtig at have grund til det. Og så skulle du glemme om dem. Jamen, det var det, jeg tænkte, at vi skulle lave en lille serie om dem. Altså, hvis de gerne vil have det, så kan man jo bare spørge dem. Ja, ja. Det er så nemt som det. Mm. Jeg glemmer jo godt magasin. Altså, folk vil gerne tale med Glimmer. Jo, og altså, Mirka er datter af ham, der ejer Tripanage, så det er, og hun er et oplagt emne til at lave bare en reportage, eller ikke rapport, men lave en artikelserie om hende. Mm. Og så kunne man jo komme til at skrive, at spændende med hende der, Ursula. Ja. Nå, jeg skal ned og stille mig klar med scenen. Ja, god arbejdsløst. Og så ses vi klokken 10, hvor, ja, står det på invitationen? Ja, der møder I op. Ikke med mig. Mm-hmm. Men vi snakker ikke sammen. Nej, nej. Det er heller ikke sikkert, at vi kan genkende hinanden. Nej, nej. Måske kan jeg genkende jeres masker. Måske kan vi se sølvkjolen indenunder. I ved, jeg har sølvkjolen på. Ja, det ved vi. Ja. Men pøj, brækket ben, eller hvad man siger. Vi skal da lige kigge, hvor klare ting her. Det er med kærlighed. Hun er vores veninde, men vi snager. Jeg skal have en sans. I går rundt og kigger. Jeg skal have nummer 10. Dobbelt 1. Hvad snager man så? Nej, nej.
Du skal ikke sidde og få dårlige idéer. Mens I ruder rundt, så kommer du til at vælge en af tøjstativer. Det er sådan set ikke noget problem, men den vælger lige ned et spark. Nej. Og knud. Og vælter ned på sminkebordet. Nej. Er ud af en af lommerne på de der kostymer falder. Jeg har travlt med at redde Glasgow sammen. Jeg snupper det der brev. Ej, prøv lige at give mig en hånd, Olga. Prøv lige at se. Er det et brev, der er lukket, eller? Nej, det har været åbnet. Det er et lille fint brev. Okay, jeg kaster et hurtigt blik. Og så står der bare... Nu må klare sig selv. Jeg kaster et blik. Olga! Der står Larissa og et lille hjert. Ej, jeg bliver nødt til at se, hvad der står indeni. Det er et lille kort derinde. Ja. Det er skrevet med utrolig smuk håndskrift. Det bemærker du med sammen, ligesom på forsiden. Svungne bogstaver. Elskede Larissa. Kun et bid fra dit hjerte. Slava Vurdalak. Slava Vurdalak. Hvad var det? Ej, nu tror jeg, at vi skal ud herfra. Jeg tror, at det der bliver aldrig... Vi bliver nødt til at sige, at vi har... Nej, det bliver vi i hvert fald ikke nødt til at sige. Okay, jeg prøver sådan at rave tøjet op igen. Jeg kigger ud af døren. Nej, er den gået i stykker, det der? Du bliver nødt til at hjælpe. Vi skal bare ud herfra. Syv. Nej. Du kan ikke løfte den. Du er altså nødt til lige at hjælpe mig, Olga. Jeg kigger ud af døren for at se, der sådan bare på klem. Er nogen, der har hørt det? Der kommer i hvert fald en mand gående med en kust. Han er ved at tage nogle nøgler frem og går direkte hen imod døren, hvor du står og kigger ud. Hjælp mig lige, Olga. Kan vi gemme os? Kan vi gemme os om bag alt det der tøj? Man kan jo prøve at gemme sig bag noget af det tøj, der ikke er vildt. Det gør vi. Så kan vi også vælge. Det gør vi altså. Vi skal ikke fange os. Vi må lade det ligge. Okay. Jamen, sådan er det jo bare. Nu. Okay. Hvem er det, der kommer? Okay. Snille, jeg skal have en nummer 8. Ja. 12. Nej, det er tøj. Sagde du noget, det der tøj, der ikke var væltet, fordi det kan jo godt nok. Du når og stiller om bag nogle... Ja, jeg står her om bag dig. Og jeg er hemmelig. Men du står stadig og leder. Da døren pludselig går op, og skal være forover dig her. Jeg havde lovet at lægge noget til Larissa. Hvem er de, frøken? Jamen, jeg er hendes gode veninde. Okay, jeg kigger. Jeg kommer sådan lidt fjoget fra mit gemmested. Nå, to veninder. Ja. Ja, det er da særlig frygteligt, hvad der skete her. Det er da uheldigt. Det var et uheld. Det var bare et uheld. Ja, selvfølgelig var det et uheld. Så smukke piger kan da umuligt. Ej, nu skal jeg hjælpe til. Den stod skævt. Jeg tror, der var noget galt med stativet. Så går han og løfter den. Gammelt. Bakse med dig for den endelig op at stå. Ja, det beklager jeg. Det er også et gammelt hus. Tingene falder lidt fra hinanden. Ja, det var faktisk lidt... Det var lige før, det ødelagde en kjole. Og så havde været til rens. Ja. Altså, og så, ja, så ved jeg ikke, så skvatter det simpelthen bare sammen. Men der var også noget med make-up'en, der... jeg skal nok tage mig af det. Jeg skal nok tage mig af det godt. Tusind tak. Hvem er I så? Larissas veninder. Ja, vi er Larissas veninder. Og vi er super travlt nu, faktisk. Vi skulle bare lige aflevere den kjole, havde vi lovet. Og nu er vi på vej. Men hils Larissa fra os. Ja, hun ved jo godt, at vi har snakket lige med hende før, jo, så. Men vi kan lige gå ned og få en kop kakao, for eksempel. Det har vi ikke tid til i dag. Man har altid tid til en kop kakao. Nej, det... Nu hjælper jeg jo, så tager jeg det hele. Bare for en kop kakao. Ja, det er ikke det, du... Der er dit job. Jo. Ja. Hvad skal han? På den anden side, så skal han ikke vores klasse. Nej, men jeg kan måske få os ind på teateret på alle mulige tidspunkter, hvis vi nu søger. Hvorfor er det, du vil ind på teateret? Vi har Larissa. Jamen, det er ikke altid, hun er her. Nej, jeg gider ikke at minkle mig. Altså, han er sådan en bedelt type. Ja. Så han ved alligevel ikke noget om sladder, eller ved han netop noget om sladder. Han vil bare gerne minkle med os, fordi vi... Han kommer i hvert fald lidt duknakket over og begynder at samle ødelagt mink ind for bordet. Han siger ikke mere. Han ved ikke noget om noget. Måske gør han, men jeg ved ikke, om jeg synes, det er det værd. Okay. Your call. Ja. Det er måske også, fordi jeg har væltet den. Jeg gider ikke være. Ja, nu har vi måske rodet nok rundt her. Ja. Ja. Og så skal du prøve lige komme. Kom med ud. Jamen, vi går ud på gangen. Og begynder at gå. Ja. Jeg fandt et brev derinde. Gjorde du? Hvor? Det faldt bare ud af hendes kjole. Altså, en eller anden, der hang op, som faldt ned, du ved, og ind i spejlet. Og en af dem, jeg væltede ned på gulvet. Ja, men der faldt et brev ud af lommen. Hvad læste du det? Ja, at det kom jeg ligesom til. Altså, vi burde jo ikke tage det. Hun ved jo, det mangler sig. Nej, jeg tog det ikke. Jeg læste det bare. Okay, godt. Hvad stod der? Det var sådan noget... Altså, det var simpelthen sådan et kærlighedsbrev, der stod til Larissa og sådan hjerte uden på. Og så var der bare sådan en rigtig fin kort inde i med sådan bølgekanter og alt muligt, og så stod der kun et bid fra dit hjerte. Slave Vurdalak. Det lyder eksotisk. Kender vi det navn? Har vi hørt den? Kultur 16. Dobbelt 5, men så kan jeg bruge en fokus faktisk. Så kan jeg faktisk komme derop. Det var ikke lige helt 16. Prøv igen. Stadig ikke. Jeg kommer faktisk lige, jeg sniger mig op med en fokus. Du genkender ikke navn, men du kan høre, hvor det kommer fra. Det er fra Akkenvald. Det er fra Akkenvald. Det er sådan en vampyrnavn, sådan en rigtig vampyrnavn. Ej, det er da uhyggeligt, når han skriver kun et bid for det. Ja, ej, det er mega uhyggeligt. Altså. Og spændende. Ja.
hvis hun, der er en eller anden vampyr, der forelsket sig i hende. Ikke sådan en Javmir, jeg spiller ude vampyr på scenen, sådan en rigtig... Nej, hvad er teater? Nej! Det er mig fra den blå café. Jeg kender dig ikke, og der er desværre ikke plads i vores bil. Nej. Jeg kan tjæs fætter. Ja, lad være med at følge efter os. Det tror jeg ikke, for vi er ikke blevet introduceret. Farvel. Men det vil så blive også lidt nysgerrig, ikke? Det der, han sagde. Det ser fint ud, siger han. Jeg synes bare lige, du skal tænke over det en gang til, mens du kigger på de der 11-taller, der løber under hans næse. Og så tænker du lige, ej, det er spændende. Hvor spændende er det? Jamen, det der, han sagde. Cool. Jeg tror, han har slået den ihjel. Ja. Hvad tror du, han vil gøre for at være spændende? Ja, nok alt. Ej, ja. Du har ret. Du har så meget ret. Kom så ud. Tør han så lige hen over næsen der? Ej, hvor ej, han har bare sådan en skjold af snot på sit ærme. Okay, ind i sin pizzakulat. Det er nu. Ja. Vi tripper lidt godt igen. De der stiletter der. Løfter op i kjolen og tripper lidt afsted. Chaufføren kommer ind og åbner døren, så vi kan komme ind i en fart. Så lukker han døren. Ja. Tør sig ikke af ham. Han skal ikke røbe bilen, ham der. Og hvor skal vi så hen nu? Bare lidt væk. Bare kør. Ja, jeg kører en lille tur. Ja. Inden han sætter næsen på ruden. Ja, det kunne han godt gøre. Og så ville bare hænge to 11-taller på den der rude, også efter han var væk. Hvorfor har hun sådan en ufattelig ulækker fætter? Ja, det ved jeg ikke. De fik en larmer omkring, ja. Lysene fra gadelamperne lyser nedover, ja. Altså det værste ville være, hvis han faktisk havde noget spændende at sige, og man var nødt til at tale mere om. Jeg håber virkelig bare, at han er fuld af... Altså, hvad vil du helst sige? En snottet fætter eller en vampyrtilbeder? Så vil du simpelthen vælge. En lart eller en vampyrtilbeder. Farlig en. Altså farlig på en virkelig ufed måde. Jamen, jeg rigtig det bliver grænser til ufed. Men altså, en tilbeder er jo en tilbeder. Ja, men kun et bid fra dit hjerte. Ja, okay. Det er lidt voldsomt, ikke? Og de bider der normalt ikke i hjerter, vel? Altså, de bider der i halse og sådan noget, ikke? Ja, jeg ved det ikke rigtig helt. Ja, det gør de vist. Ja. Altså, i hvert fald sådan, de gør på teater. Tror måske er det mest poesi. Og prøv, altså, der er altså... Jo ikke, hvor fordi... længe skal jeg køre rundt her i byen? Lidt endnu. Lidt klokken 10. Ej, hvad klokken? Klokken, den er halv 9. Vi skal også have en aftensmad, jo. Ja, det er nok muligt. Ej, min rumler, faktisk. Ja, og hvis man begynder at drikke på tom mave, så går det galt. Og hvordan så med vores tøj? Hold igen. Ja. Vi skal ikke... Ja, men du så, hvordan det gik altså for et par dage siden, ikke? Det skal vi ikke gentage. Men det er altså også totalt usmart at gå rundt med sådan en... Men vi er nødt til at have noget maven. Ja, et eller andet. Vi er nødt til at spise, men det skal ikke være osterkage. Lad os bare blive med. Måske skal vi tænke, skal vi tage tøjet imens vi så spiser? Jeg kan jo ikke få det til at sidde lige så godt, som de har fået. Kan man det? Kan man det? Kan man sætte det, ligesom de har sat det? Man kan prøve. Nej. Det tør jeg simpelthen ikke. Måske skal vi bare flydende kost. Ja. Man kan tage med et sugerør. Ja. Suppe, så kan det ikke gå eller sådan et eller andet smeltet is, eller et eller andet eksotisk. Nu er lige præcis suppe en specialitet. I Triptykon er det suppe, man køber i de små boder alle steder. Okay, jamen så er det jo klart. Og så kan man få suppe med alle mulige brød. Så I kører forbi en af de meget berømte steder af de her små boder. Vi skal have sugerør til. Ja, absolut. Fordi heller ikke ødelæggende gør dem, selvom det bliver under en maske lige meget. Så går chaufføren ud og køber to suppe til jer med sugerør. Og så tager vi tæppe ud over, for vi ikke skal, hvis vi spiller eller et eller andet, så ja, der må ikke gå noget galt. Ja. Kør forsigtigt. Og man skal dog lige holde øje med, at man ikke sidder og ryster suppen for meget, eller så snille. 4. Og nu skal du pas. Ja. 12. Ja, 12. Sniller derudad. Og jeg skal jo ikke, altså har boghandlen lukket, fordi... Ja. Har du ødelagt et til? Ja, det var jo det var lige før. Jeg prøver, det gjorde jeg da også. Det faldt på gulvet deroppe jo. Vi skal faktisk forbi for mit... Jeg er fuld af glasskår. Ja, det var altså bare lige... Altså, ja. Det bliver aldrig til kulturindeks igen, det der. Når lige præcis han er ved at rulle gardinet ned fra glasdøren, da han ser jer komme, så åbner han døren. Ja, undskyld altså. To kulturindeks ekstra. Ja. Allerede? Ja, undskyld, beklager, men... Nå, det skal ikke beklage, naturligvis. Ja, regningen til forældrene. Ja. Tak. Det føles rart. Tak. Og pas nu lige på den. Ja. Men ellers har vi åbent i morgen igen for klokken 8. Ja, det ved vi. Jeg må altså have fat i en andens haske, en der kan passe lidt bedre, altså, så det går sådan i stykker. Jamen prøv at, jeg har revet mit i stykker, da jeg væltede det der tøj, så prøv at, det kan jo ske når som helst, hvor som helst. Ja, åbenbart. Nå, men vi kører lidt videre med vores suppe og spiser den. Da jeg spiser suppen, har jeg kørt halvdelen af bymidten rundt. Men jeg vil bare sige, altså i Akkenvald, der er jo også andre beboere end vampyrer. De er jo ikke alle sammen vampyrer. Det der navn lyder bare sådan meget... Ja, og det han skrev, ligesom, ikke? Ja. Altså, men det kan jo godt være, hvis du selv ved, at du er sådan en Don Juan-type fra Arkenvald, så vil du nok også køre vampyrstilen, for ligesom at virke mere spændende. Ja, det er lidt hot. Det er faktisk rigtig nok. Så det er ikke sikkert. Måske er han bare sådan en fætter, catcher-fætter typisk. Bare skriver fede breve. Med sådan nogle falske tænder. Kun et fed for dit hjerte. Og fedtede fingre. Ja. Lange kvarter i 10.
Ja, ja. Endelig. Banken er bygget efter romerikanske forbilleder, så det ligner sådan et lille spirkelhus med kuppel. Guldkuppel eller hvad? Ja. Fra alle gaderne kommer der bare køre bilerne samtidig. Ja, selvfølgelig, for der er jo trafikprop, fordi alle skal jo komme præcis nu. Men gaden er også fyldt med politifolk. Hold da. De har spærret gaden af i begge ender, så I kan komme ind uden at køre ind i forbikørende trafik. Wow. Og de står op ved indgangen til banken med maskingevær. Wow. Med maskingevær ligefrem. Okay, jeg tror ikke, vi forsvinder, eller at det er sådan meget fyldt med politi. Jeg tror mere bare, der kommer til at være flere spidser dernede, end vi lige er forberedt på. Kom bare på med masken. Tusind måned pavet kommer. Jeg tror slet ikke, han kan komme ned fra sit tårn. Han er for heldig. Hvor er det vildt? Han ser så nok ikke så meget for mode, vel? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Nej, jeg tror heller ikke. Så tror jeg ikke, han abonnerer på Glimmer. Af bil. Ude på de høje hæle. Ja. Ude på gaden. Og kigger rundt på de andre biler, hvor folk også træder. Alle har deres kapper på og deres masker. Ja, det har vi jo naturligvis også. Ja, så er det nu. Ej, jeg er så spændt. Og så træder han ud indgangen til banken. Og det her, der bliver lige stoppet nogle betjente, der beder jeg om at vente et øjeblik. Det gør vi. Vi skal lige have godkendelse indenfra. Da I kommer tættere på, lav en kultur. 10. 15. Ja, ja. Så kan I godt se, at det er ikke politiet. Det ligner politi. Det ser ud som om, de har sådan en politiagtig dragt på. Og så er det privat vagtværn? Det må være et privat vagtværn. Ja. Mm. Eller skuespil. Åh, det kunne det også være. Ja. Det ville give mere mening for at gøre det mere wow. Ej, kunne det være ligesom sådan et eller andet bankrøveri? Eller sådan et eller andet trip, der kommer til at ske noget i scenesat. Det kunne det godt være. Ej, hvor spændende. Ja, super spændende. Jamen, så må vi lige tage billeder. Kan man, altså, vi må prøve at tage nogle af de der famøse, diskrete billeder, som virker gode til. Ja. Uden for os. Vi skal jo se, hvor vildt det er. Der er ikke andre, der har kameraer frem og begyndt. Nej, og vi gør det super hemmeligt. Meget diskret. Meget hemmeligt. Snille for, at vi kan gøre det hemmeligt. Sanse for, at vi kan tage et ordentligt billede. Åh, Gud. Snille ud. Nej. Så der er det ikke, ikke så elegant. Nej, fordi jeg er fokus op. Ja. Ja. Og sådan sanse. Og sanse 9. Nå, det er ikke det endnu, men der har man da omgået. Jo, okay. Der kommer man op på den. Få taget nogle okay billeder af indgangen, og de der folk, der kommer ind og stiller sig op. Man skal ligesom se, hvor eksklusivt det er, at de her kommer samtidig. Og hvor et godt overblik over, hvordan det ser ud, da I ankommer. Og hvordan det er, når I alle står samlet. Ja. Så står de og venter. Der går nu ikke så længe. 5 minutter. Så bliver der åbnet en dør ind til banken. Der bliver visket noget til en af vagterne, som så siger, mine damer og herrer, banken er åben. Og det er også alle sammen, der står i en flok og venter her. Ja. Alle gæster. Vi kigger sådan lige omkring, om der er nogen, vi kan spotte. Er der en sølvkjole? Sanse, 9. Ja, ja. Masser. 11. I bemærker hende. Sølvkjolen. Ja. Mm. Stoffet er lækker, man får lyst til at røre ved. Og så er der en frække mål. Hvor? Altså. Som er en åbning i kjolen. Ja, det tænker jeg nok. Der er helt nede under maven. Og er sådan en halvmåne, der ligger ned. Og går lige sådan hen over. Er det sådan noget mesh, sådan noget gennemsigtigt stof der, så, eller er det det stedet? Nej, man får fornemmelsen af, den er det, men den er det. Okay. Men lige der er den gennemsigtigt, for der er ikke noget stof overhovedet. Wow, så man kan lige se toppen af håret, eller? Ja, lige præcis ikke. Okay. Men det er rigtigt, når man bevæger sig, ser det ud som om, ej, nu kan man se noget. Men man kommer ikke til det. Jeg er nødt til at... Frækt. Ja, super frækt. At tage et eller andet billede af hende også, altså. Ja, det bliver vi simpelthen nødt til at få et billede af den kjole der. Et diskret billede. Lad os se det diskrete billede. Åh, nej. 9. Ja. Nej. Nå, det er godt, du er glad. Så der skal lave en chance på 11. Ja. Sådan. Den er god. Ja, jeg er totalt snigerfotografen. Du har taget nogle billeder. Og så forsvinder jeg ind i banken, som er meget eksklusiv herinde. Man kan se alt, hvad der er herinde. Det er romerikansk store farvede vaser med tørrede blomster, der står i fra meget fjerne lande. Vi skal have nogle spionkameraer på et tidspunkt. Derfra bliver jeg ført ned af en stor trappe i midten af gulvet. Og her er der altså med messingtrapper og messinggelænder. Lille bling. Og dernede marmor gulv. Det er så meget svulstigt på den romerikanske måde, må man sige. Og alle døre hernede er sådan nogle kæmpe store trammedøre i messingsæt. Så man går træder ind af, og jeg kan se, at der er mange store bankboksdøre. Sådan en kæmpe store runde nogen. Ja, det er klart. Det er runde håndtag på midten. Ja, det er nødt til en af de fjerneste. Og der åbner de den så. Men den er kæmpe stor. Ja. Da de åbner den, kan I se, at den er i hvert fald 40 cm bred. Den der. Hold da. Hvor mange mennesker er vi her egentlig? Prøv sådan at kigge omkring. Hvor mange er vi samlet? Cirka 20. Ikke flere? Flere? Hold da. Hold da. Det er meget eksklusiv fest. Da de åbner døren ind til bankboksen, så ligner det jo en valgsal. Velkommen til! Velkommen til! Grisha træder ud
i en stor kjole, der mange steder er gennemsigtig. Og så har hun så en dragt indenunder, der ligner sådan en spacerdragt og er sminket, som hun plejer at være i meget mørke, dystre farver. Mm. Med onde øjne, som hun kalder det. Noir, noir. Det er hendes... Er det sort det hele, eller hvad hun er på? Hendes spacerdragt. Spacerdragten er sort, og ja, det andet er gennemsigtigt. Ja, okay. Velkommen til denne forrygende aften, hvor jeg vil afsløre mit nyeste projekt. Noir, noir, noir. Det vil revolutionere verdenen. Karmapanelet vil lægge sig ned. I vejhegn vil de gå for lidt. Okay. Vi vil få at se senere, hvad jeg taler. Okay. Wow. Men nu, først en lille drink. Lad jeg betjene af mine to frække unge herrer her. De kan lave alle drinks. Hun er lidt en rev kugger. Så vil den folk være klar. Ja, ja. Kan vi nu også snuppe billedet af hendes dress der? Ja, kan man stille. Seks. Ja, ja, det var god. Lige præcis. Og sanse 7. Ja. Ja, lige præcis. Det er meget nemmere, når jeg kommer herind. Ja. Her man kan lære folk. Det er nemmere lige at stille sig op i en mærkelig position, det er der ingen, der vil mærke. Okay. Så længe er I ikke til kameraet op. Nej, men vi støtter jo hele tiden hinanden og dækker lidt de vinkler, hvor du vil kunne se. Det er nogle skud, sådan en hofteskud. Ja, hvor den anden lige står i vejen sådan, og dækker fra siden. Da jeg kommer over, der siger tjeneren, jeg ved lige, hvad I skal have. En isblå. Et øjeblik. Okay. Nå, det så begynder han at tage nogle ting frem og begynder at mixe foran jer, og han spilder ikke en druk. Okay. Og stiller lynhurtigt 2 glas af en isblå farve. Hvordan gjorde du det der? Altså, kan du se noget igennem det der bind der? Jeg kan ikke se noget der bind. Men jeg kan fornemme din skønhed, din form. Okay. Wow. Jeg kan så mere end fornemme dine former, vil jeg sige. Skal du tage et billede? Jeg tager et billede. Ja. Åh, oh, det var et stilet. Det er et stilet. Det er jo næbelig som noget andet. Men det kan det jo ikke være herinde. Det kan være jeg er tjener. Jeg kan bestilles. Jeg stikker ham 5. Er det ikke 5, sådan cirka? Det ved jeg ikke. Det er meget. Er det meget? Penge har jeg nok af. Jeg tænkte også, jeg tror, jeg vil have noget andet. Kys har jeg ingen af. Og så skidt. Ja, jeg tænkte, du skal ikke stadig passe bare med. Han er jo virkelig lækker, og jeg kan ikke se dig. Nå, men jeg læner mig ind over disken. Og, han læner sig ind over disken. Så kysser jeg. Kan du ikke tage et billede til? Så hørte jeg ingenting. Rigtig god fest. Jamen, selv tak. Det kan være, vi kommer til at spille senere. Hot. Ja, han var virkelig hot. Men hold da om en god hørelse, han har. Ja, det må man sige. Det må være sådan nogle ekstra gode sanser, han det har. Det må han ikke passe på. Vi må også passe på ham den anden dag. Ja, det tror jeg også. Ja. Men det kan være, han også kan bestikkes. Efterhånden har folk fået sig en drink og står der og snakker med hinanden. Minkler folk bare sådan også med hinanden? Ja, det så det vil være naturligt, så vi gik hen sådan og snakke lidt med nogle andre også. Det ser sådan ud. Det synes jeg bare, vi skal gøre. Men husk nu, du er Mirka. Ja, jeg er Ursula. Ja. Men hvis vi nu, altså, tænk hvis der er nogen, der kender os, og så kan de høre det, ikke også? Jeg tror måske heller bare, vi skal høre. Jeg tror ikke, de kender os. Jeg tror mere, det at de vil kende Mirka og Ursula og høre det, ikke for dem. Ja, ja, præcis. Nu må man bare sige, at vi har også været sygt hæs eller syg. Måske er det bedst, vi ikke minkler. Vi er nødt til at minkle lidt, og så bare høre måske. Lav så ikke sige så meget. Ja. Selv for at vurdere situationen psykologisk. Jeg skal have nummer 7. 6. Det er tydeligt, at folk jo ikke kalder hinanden ved navn. Men I er jo klar over, at nogen må kunne genkende hinanden. Ja, selvfølgelig. Ligesom I kan genkende kjolen og så videre. Så det er jo nok ikke så sindssygt hemmeligt, som det udgiver sig for at være. Men der er jo dem, der ikke kender hinanden. Men man snakker ikke ind til, hvem hinanden er. I går ikke ud fra, at der er nogen, der ved, at jeres masker er Ursulas og Mirka. Nej, det er jo mere... Altså, de vil jo ikke ane, hvem vi var. Altså, om vi var inviteret eller ej, hvem skulle de vide det fra? Nå, det var godt, I kom. Jeg hører sådan en ung fyr, der kommer hen i sin dragt og maske. Jeg havde brug for jeres hjælp, og det er jeg glad for, at I gad at gøre det. Det er i det øjeblik, at de går ud og løber tilbage igen. Ja. Godt. Hvordan skal vi lige gøre det helt? Ja, jeg er jo ikke sød bare lige, for jeg ved godt, det er 1000 gang lige forklare. En gang til. Så vi får helt styr på det. Ja, ja, jo, selvfølgelig, det er klart. Altså, det er nemt nok, det er ikke for, at han tager noget op af lommen. Se, den her, tag den. Ja. Og dig, tag den her. Ja, hvad er det, han giver? Det er sådan nogle små elektriske bokse med en knap på. Og i det øjeblik, den sidste, ind i selve gangen, så trykker jeg på knappen, okay? Ja, ja, altså når først når de er forsvundet helt. Hvad er det her for en dims? Jeg kigger bare nærmere på den der dims der. Hvad er det? Er den elektronisk? Ja, det er en lille, det er sådan, at der tænder og slukker et eller andet. Jeg bliver mere og mere bange for, at Mirka ikke er syg, men at hun ikke har ville med til det her, fordi hun vidste, hun skulle gøre det her, og hun ikke tør. Ja, hun ved, det. Der er noget frygteligt, der sker. Hvor er du sandt? Nu begynder jeg tilbage, og jeg ryger nu ud i den der astrologiske forklaring med Larissa, og der skal ske noget forfærdeligt. Åh, Gud. Nå, hvad sagde du i skole? Jeg skal have en sanse. Mm-hmm. Nummer 6. 10. Ja, ja. Det kan du godt få. I bemærker dog en ting, som udskiller jeg faktisk en del. I de eneste 2 unge kvinder, der står ved siden af andre taler. Ja, okay. Så vi er venindeparet, som alle ved, så vi kan se, at den eneste homoseksuelle, ja. Ja, den eneste anden kvinde på jeres alder, der er her, det er Larissa. Ja.
Og de er nu forsvundet ned i et andet lokale for at få tøjet på. Ja, ja. Så vi er alle ved, at det er det unge kærestepar. Måske. Måske kærestepar. Ja. Så det passer fint, at vi holder os til hinanden jo. Altså, jeg begynder... God aften. Hør pludselig en dyb stemme. God aften. Der står en mand, han er næsten et hoved højere end jeg. Jeg er også lidt fremmed her. Det er meget spændende, hvad der skal ske, hva'? Ja. Alle er spændt. Har I prøvet det her før? Nej, overhovedet ikke. Har du ikke været til modeshow før? Helt alvorligt. Nej. Heller hos Grisha og Valenske? Nej, jeg har aldrig prøvet det. Men det har I sikkert. Ja, almindelige modeshows, men det her er jo noget helt særligt. Så det er ikke alle modeshows, der bliver lavet så spektakulært som det her? Nej. Okay, men undskyld, jeg spørger, men hvorfor er du så blevet inviteret? Altså... Eller hvorfor havde du lyst til at komme, kan man sige? Jeg havde egentlig lyst til at komme, fordi at jeg aldrig sådan nogensinde er blevet inviteret til sådan noget før. Så tænkte jeg, det var da en chance at tage. Men er det Christian, der har inviteret dig? Det er det vel? Ja, det var Christian, der inviterede mig. Nå. Jeg havde aldrig mødt hende før, men jeg fik en henvendelse. Ja. Altså, undskyld at spørge, hvem er du? Man må ikke, spørge, hvem folk er. Hvad må man ikke spørge om? Ja, præcis. Jeg er også pivnysgerrig. Nej, jeg forstår ikke. Undskyld, jeg er lidt forvirret her. Jeg forstår, at vi har masker på. Må vi ikke sige, hvem hinanden er? Men der, det er sådan usandsynligt, men jeg bare ikke sige det højt. Godt bryde, hvis du ikke har noget imod det. Ja. Men det tror jeg ikke, man må. Jeg tror, det er det, der er hele pointen. Men nu står vi her alene, der ikke kan høre det. Min navn er Ivan Vlako. Okay, hvem er han? Kender vi ham? Vlako. 14. Jeg skal have nummer 10. Kultur. Ja, ikke lige. Og et nyt indeks. Du har fået et nyt indeks. Sådan. Nu masser. Fordi selvfølgelig kender jeg ham. Du slog op rigtigt. Han er sådan set ikke en stor berømthed, men han er en af de 4 astronauter, der skal med til månen. Ej, du skal til månen. Seriøst? Ej, hvor du heldig. Det er overhovedet ikke sådan noget af samme måde, som vi normalt beskæftiger. Men hvor er det vildt, at du er en af dem, der skal derop. Ej. Ja. Er du ikke vildt nervøs? Nej. Jeg er ikke nervøs. Jeg er fast besluttet. Jeg er naturligvis spændt og parat til at tage udfordringer. Det er simpelthen, det er jo den største ære. Vi vil vise en større teknologisk udvikling end Noxus gjorde. Ja, naturligvis. Noxus. Hele landets ære hviler jo på jeres skulder. Ikke for at stresse jer eller noget, men det er vi klar. Det er jo det, det gør. Vi er fuldstændig i vores ansvar bevidst. I vil bringe alle sammen nære til månen. Men når man møder sådan nogen som jeg, hvem vil så ikke ofre det? Jamen, hvor er det fantastisk. Ej, du Ivan, du så bravende godt ud. Vores tanker vil jo gå med jer hele vejen derop. Det er på søndag, I skal afsted, ikke? Det er på søndag, I skal afsted. Ej, hvor er det jo. Det er lige om lidt. Ej, Ivan, må vi ikke lave sådan en feature om dig? Ja, en artikelserie. Ja. Inden I skal afsted. Ja. Det står der ikke noget om en kontrakt, jeg ikke må. Der er mange ting, jeg ikke må. Ja, det er der sikkert. Det må du gerne. Vi spørger ikke ind til alt muligt teknisk, du ikke må svare på. Det er jo mere sådan om, hvem er du bag kosmonaut? Nej, det er da sødt af jer. Er der en familie, vi så også skal skrive om, eller er det bare dig? Nej, jeg er skam egentlig. Bare dig. Spændende. Ja. Jamen, så kan vi jo styre dig lidt. Det er spændende. Så kan vi jo fokusere på dig. Det er fint. Ja, jeg vil kunne sige i morgen. Jeg ved ikke, hvor bor du henne? Det er meget hemmeligt. Der er et kæmpe arrangement. Hold da op. Jamen, er det noget, du kan invitere folk til? Ja. Kunne du få os ind til det? Altså, jeg har jo ret til 3 pladser til min familie. Men hvis du ikke har... Men du ikke har... Jeg har jo ikke rigtig nogen familie. Og jeg vil jo gøre mig meget glad, hvis jeg kunne få jeres selskab. Ej, det vil vi rigtig gerne. Og altså, kunne vi ikke komme ud lidt tidligere? For så kan vi lige lave den der feature, inden at du får travlt med, det, du skal. Først, og så kunne vi dække selve arrangementet. Ja, arrangementet starter klokken 2. Vi kan jo komme klokken 12. Ja, det er så meget aftale. Det tager jo trods alt mange timer at komme derud. Mm, det er rigtigt, det gør det. Vi skal nok tidligere op. Ja, tidligere op på en søndag. Nå, men det gør vi. Det gør vi. Det var meget sødt af jer. Det er jeg glad for. Ja, men det er også så takket. Også der takket. Hvem vil ikke synes, det var spændende at tale med en af de 4 kosmonauter? Ej, hele Triptykons stolthed. Ja, det bliver noget af en oplevelse at komme derud. Ja, og til månen. Hold op. Og så lige kom til at nedgøre Noxius en lille smule imens. Og fortælle, hvem der er øverst. Ja, det gør jeg jo ikke noget. Nej, det gør ikke noget, vel? Det er okay. Ej, det glæder vi os altså virkelig meget til. Det var ikke lige en arrangement, vi havde tænkt, vi kunne komme med til. Det ville være så spændende at skrive om. Ja, helt enormt spændende. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvad den her dims er for noget. Vi skal trykke på. Nej, men du ved altså noget om ting. Kan du se, hvad det her er? Ja, det er en fjernkontakt.
Så den tænder et eller andet, noget et andet sted. Må det ikke være noget af det der lys der? Hvis bare det kigger op, og kan se, der er sat en masse master op med en masse lamper ned på den der røde løber. Jeg tror, vi bliver lidt lys der. Det bliver meget spændende. Ej, men det er et eller andet med, at vi skal trykke på den på et tidspunkt, og så starter der et show. Ja, man kan jo godt mærke, at der er noget andet, der skal ske, ikke? Men jeg tror, vi vil gå rundt og prøve at høre sådan lidt. Altså bare, man må ikke rigtig spørge, men gætte sådan lidt på, hvem de andre, altså, der er til stede er. Ja, vi vil ikke have gjort idé om så, det. Så vi gør det jo lidt i og sådan at vide, hvem de vigtige er. Ja, det gør I vel. Altså, vi ved i hvert fald, at Nekromiranen. Ja. Nekromiranen? Ja, hun er et sted. Ved I, hvem af dem det er? Nej, altså, men måske ved størrelsen og højden og sådan noget. Ja, kan vi prøve at se, om vi kan lille gætte på, hvem der dame. I 50'erne. Vi prøver at kigge. Sansa. Ja. Det er mere end fem. Jo, jeg prøver lige igen. Nej, jeg kan ikke snige det op. Men du er ret sikker. Det er hende, der står jo. Da hun peger, så bliver du også. Oh, ja, det er rigtigt. Det må det være. Jeg havde ondt der en fest, hvor der var lidt mere sådan lidt mere gang i den, på, hvor man kunne danse lidt mere. Det her, det er en lidt spøjs fest derinde. Men det kan være, vi kommer til at kunne danse bagefter. Ja, så må I love mig at tage en dans. Nej, det lover vi. Bestemt. Og i det øjeblik, så stopper musikken, og så slukkes meget lys. Så der kun er to projektører med hvidt lys ned på den røde løber. Og Grisha, altså, det er en psykedelisk damer og herrer. På os senere. Velkommen til Noir. Det er revolutionerende. Nu står lige med at forklare om det. Altså, først er det, at Risse træder frem, og de tre andre, der træder frem bagved, hans tre mænd, og så bærer de alle sammen de her virkelig lækre høje stiletter. Okay, og det er mændene altså rigtig gode til at gå i allerede? Det kan de nemt gå okay. i. Okay, jamen de er jo også gode stiletter. Ja, det må de øve sig på. Ja. Der går et sus igennem publikum. Vi prøver at tage snulle de billeder, ikke? Og så fremmest, så vil jeg gerne have en kultur. Det var ikke det. Det var ikke helt sådan. 11, kan 10. du? 10. En af os skal bruge. Jeg har én fokus tilbage. Jeg har også kun én fokus tilbage. Jeg bruger min. Så er vi... så er det dig. Med den sidste. Måske skulle vi ikke have brugt alle dem der før i to tjeneste. Nej, skulle nok ikke. Hej, kulturen. Fedt. Jeg klarer den jo som min fokus. Det er dig, der klarer den. Ja. Du bemærker et snit i det der design, som egentlig er ret lækkert, men det er fra Arkenvand. Okay, så det er inspireret. Og det er helt klart, at hun har taget noget Arkenvand. Ja. Det er sådan lidt gammelt Arkenvand. Ja, okay, så det er før der blev vampyrherredømmet sådan ligesom forsvandt? Ja, eller blev det var det, der var vampyrherredømmet. Ja, okay. Hun har moderniseret det, det er på mange måder meget lækkert. Ja, men det der med kraven, det er sådan lidt en kravat, altså det er sådan lidt gammeldags. Men det er en eller anden forlud kravat, så man har den ikke nødvendigvis, men man kan lide det. Ja, så det er sådan et moderne take på noget tussegammelt. Ja, okay. Jeg synes også lige præcis, at Arkenvald sniger sig ind alle vejen i øjeblikket. Og så begynder de at gå rundt og gøre sig lidt til. Holder de sig på catwalken, eller går de rundt imellem? Ja, de går rundt om hende. Okay. Står i midten, frikker godt med røven, strækker godt med benene, går hårdt i de der stiletter, der giver dem den her særlige gang og bevægelse. Mens de danser rundt om hende, så står Larissa der inde i midten, mens de danser rundt om hende. Tager hænderne op, som om de var klør, og begynder at vise tænder. Og væse af hende. Ej, det kan okay, bare blive i slættet. Jeg så kan man se, at de har hugt tænder på. Det synes vi jo altid er meget sjovt. Og så begynder hun jo at tage hånden op i forsvar. Og udstøde nogle små forskrækkede skrig, som sætter sådan et lidt pift i publikum. Ja, det er klart. Det er meget. Og I prøver at tage billeder. Okay, det er javn, jeg har så meget vampyr. Ej, slættet 10. Det er så meget. Ah, faktisk 11. Okay, du tager billeder. Sansa, 9. Ja, 9. Du tager billeder den her gang. Ja, jeg tager. Jeg bliver taget billeder. Og i kvarter viser de det frem. I mærker jo selvfølgelig, at den dans, de har lavet, der ser man simpelthen også tøjet fra alle vinkler. De ligger ned, de står op, de står på hovedet. Okay. Hvor er Grisha henne? Hun står ved siden af og kommenterer. Okay. I hvert fald de første 5 minutter. Nej, men hun er der stadig. Ja, hun står der. Altså, vi er bare lige en detalje. Er bankboksdøren, er den lukket og låst bag os? Bankboksen er lukket bag. Ja, det er klart. Og du er jo bare helt paranoid. Jeg er totalt paranoid efter. Det er lige meget, jeg skal nok tage mig sammen. En isblå mere, og så kører den. Ham kosmonaut, han har styr på det. Det er bare sådan en eller anden fjernbetjening. Ja, for han kan bare kosmonaut os ud af alle farer. Fjernkontakt. Men hvad kan den tænde? Lyset. Alt. Og så slutter de af. Bukker. Folk klapper. Ja, klappe. Og så vandrer de tilbage i gangen. Okay, og der står vi totalt klar. Altså, vi gør det, ikke? Selvom jeg tænker, at nu er det så dumt, men vi gør det. Hvad? Vi bliver nødt til det. Ja, præcis. Ellers kommer han sikkert bare løbende og ryger ud af hånden og gør det for os. Ja. Jamen, det er også, når vi stadig kan se ryggen af den sidste, var det, ikke? Ja. Fordi de åbenbart skal ikke rammes af det, der nu rammer os. Altså... yes. klik! Og vi gør det bare. Klik, klik, klik for helvede. I trykker på knappen. Pludselig lyder der en kæmpe eksplosion. Alle lys slukker.
Der bliver helt mørkt. Folk panikker. Begynder at råbe og skrige. Kaster os ned. Og så hører en mærkelig lyd af nogen, der står og laver et eller andet med den store bankboksdør. Shit! Og pludselig, så bliver den åbnet. Det går stærkt. Hvad sker der? Pas lige på herovre. Hvem er det, der siger det? Det er Ivan, der kommer kravlende. Kan vi ikke kravle hen til ham? Ja. Jeg tror, den er helt galt. Skal vi prøve at komme hen til bare udgangen? Så kan vi pludselig se, at der kommer vælge folk ind. I store støvler. Der er mørkt, men man kan høre støvlerne. Og man kan høre deres gevær, når de lader dem. Shit! Råber alle muligt. Kan man kravle op bag barnen eller sådan noget? Vi er på en 6. 16. Okay, man kan krabbe 2. Pludselig bliver der skudt hen over hovederne på jer. 1-2, læg stille! Ja, vi ligger helt stille. Ligger helt stille. Det er en streng stemme. Jeg tror måske, har vi et eller andet, der kan se. Altså, findes der sådan noget, så man kan se mørke sådan noget natte? Der findes nattekilde. Ja, det er nok så ved, den har. Ej, shit. Vi ligger bare helt stille. Og så kan I høre dem løbe ud og forsvinde. Har de hivet Larissa med sig? Ja, kan vi høre det? Nej, det lyder ikke sådan. Kan man sige, hun stadig noget? Jeg tror, de er gået. Jeg beklager meget, kan høre Grisha, der pludselig begynder at råbe. Vi skal have noget lys. Hvad er der dog sket? Så begynder folk at rejse sig op. Jeg tror, den der dips, vi har klikket på, ikke? Den er bare væk, skøjtet væk hen over jorden, ikke? Fordi jeg skal ikke have skylden for... Jeg tror, jeg er blevet med til et eller andet terrorist-aktivitet. Ej, er vi sådan nogle kujoner? Også det. Men hvordan kunne det ske? Døren er fuldstændig radiosikret. Men hvad skete der egentlig? Hvad var det, der skete? Hvad var det lige, der skete? Mangler der nogen? Nogen herinde må have udløst et eller andet på den dør. Det ved vi ikke noget om. Altså, du har også smidt din, ikke? Hvad går magterne? Ja. Så er der en masse tumult. Nogen løber ud. Blev Grisha døren blæst op, ud. Eller hvad skete der? Var det det, der skete? Det lød som om, der var en eksplosion. Og så var der nogen, der på en eller anden måde svejsede noget på døren, og så åbnede den. Mm-hmm. Men der skulle bare ske noget på den her side først. Det må være et eller andet med noget teknisk, noget alarmværk, der eller er det en elektronisk lås, der er blevet slået fra, et eller andet den sten. Som man ikke kan slå af ud fra, fordi den er radiosikret. Ham, der gav os de der to kontakter der, ikke? Kan vi se ham nogen steder? I begynder at lede efter, inden vi fortæller noget lys. Men det kan jo godt være, at Mirka og Ursula i virkeligheden var med på den her, men hun har fået kolde fødder. Ja, bare tag min maske, og I kan låne en maske og kaffe og sådan noget. Ja, sikkert. Altså, jeg synes, det virkede meget imødekommende af hende i hvert fald at lade andre låne sit outfit. Sanse, Elve. Det finder vi os ikke i. Nej, så vi går op og siger, jeg ser masser. For dårligt på, jeg har et område. Nej. Jeg sanser. Næsen og ørerne og øjnene på stilke. Ja, han er her. Nej. Så kommer Grisha tilbage. Jeg beklager det her. Jeg ved ikke, hvad det gik ud på. Jeg ved ikke. Tøjet, råber hun pludselig. Og så begynder hun at løbe ned. Ja, selvfølgelig tænker hun på det først. Ja, det er jo det vigtigste. Og så hører jeg et skridt. De har taget det. De har taget mit design. Det smerte ikke glemt en lille smule. Ja, og det var dog frygteligt. Men hvem er det? Ham, der er forsvundet, er det så ham? Altså, er vi 19 tilbage? Ja. Så det er kun ham der, der kom med fjernbetjeningerne, som er væk. Det kan du ikke sige. Det var ham, vi ikke kunne finde. Ja, men du kan ikke finde ham nogen steder, og der mangler en. En, ja. Okay, så det er ikke fordi, de har kidnappet nogen. Jeg troede, de havde kidnappet nogen. Nej, så hun har skrædet Larissa, fordi de har flået tøjet af hende måske. Det kan vi smile eller noget. Så hun så bare helt nøgen dernede nu, eller? Nej, hun har stadig undertøj på, men ja, de har reddet tøjet af hende. Ja. Og hvad med mændene? Det samme med dem. Det ligger også. Okay. Men der har de skudt ned, men ikke på dem. Nej. De har troet dem til. Så det var simpelthen for stjæle, tror jeg. Ja, vildt nok alligevel. Ja, at gå vildt nok så alligevel. Som det. Men jeg er samtidig en lille smule lettet. Det vil jeg ikke sige til Grisha, men ja, det er jeg. Måske, altså, men måske er det en del af showet også. Altså måske er vi stadig en del af det der show. Det kan være, hun prøver at gøre sit design mere eksklusivt ved at lade det stjæle. Ja, det er lidt for oplagt, ikke? Og det kan være, at det er derfor, hun får 50.000 for at lade sig. Jeg skal passe så godt for det, på det, at det skal være nede i en bankboks. Og så sker der sørge med et røveri, ikke? Altså, ja, det er sådan det lidt for oplagt på en eller anden måde. Det kan være, godt være det hele. Nå, det er et fint show. Ja, ja. Jeg synes, det er fedt nok. Men det er jo altså også en vild historie, at det bliver taget. Ja. Grisha kommer løbende ned igen. Spurgte ud i banken og begynder at råbe efter en telefon. Det må hun jo så. Jeg synes, vi går ned til Larissa. Hun ligger oppe og smiler hos veninde. Ja. Da I kommer ned, da hun kommer op og sidder, og sidder og får en lille konjak. Ja. Hun har meget konjak. Og tænder en cigar. Vi sætter os hos hende. Er du okay, Larissa? Jeg ved ikke, hvad der skete. Jamen, det er nogen kommer og stjæler Grishas tøj. Ja, det ved jeg godt. Hvor mange var det? Altså, som var det? Hun skuespiller, for hun er fanden skuespiller. Se. Ja. 6. Du er med sidst, du. Sådan. 15. Boom. Nej, hun spiller ikke skuespil. Hun er dybt chokeret. Okay. Dybt overrasket over, hvad der sker. Jamen, chance. Det var lidt vigtigt faktisk at få afgjort. Dobbelt 6 herovre for os her nu. Og igen. Hold da op. Vildt. Nu kører det. Det er sådan, det skal være. Så bemærker I noget på hendes hand. Nej, hun er blevet napset. Haps, haps. Der er 2 prikker, og det er blødt lidt fra hendes hals. Oh, nej. Altså, man ved godt, det der det er en vampyr eller hvad. Hvis man ved noget som helst om... Ja, det gør I. 3 kultur. Ja. Okay. Så enten har nogen leget vampyr, eller også har der reelt været en vampyr. Hvor almindeligt er det, at vampyrer render rundt i verden?
Jeg prøver lige at tage fingeren hen over blodet. Det er bare for lige at tjekke, om det er blod. Eller det er bare teaterblod? Det er teaterblod. Ah. Okay. Hvad med de der sår? Kan de gnides væk? Ja, det kan de. Ja, okay. Ja, det er alligevel vildt at tage selve tøjet. Ja, hvorfor altså... de tager selve tøjet? Udsat os for det der. Det var altså meget ubehageligt. De skød mig lige over hen over hovedet. Men har det været rigtige guler, eller kunne det være sådan nogle fup? Sådan noget teater? Vi begynder at kigge. Okay, der er huller i væggen, eller hvad? Fælkunst. Ni. Ni, faktisk, ja. Jo. Ja. Der er huller. Og der er patroner. Okay. Ja, så kunne de godt have slået. De skød også ind over på os, da vi prøvede at kravle. Men altså, var det lavet eller noget særligt materiale, eller hvad? Det der mørkeblå, var det noget helt specielt, eller var det dyrt? Eller? Ja, det siger hun jo. Har hun sagt noget om, hvad det var lavet af? Nej. Og det er det dyrt og sjældent. Helt absurd at formode. Men altså, hun havde også hypet det meget med, at det ville revolutionere alting, og alt ville falde i grus af andre modehuse og gofalit og sådan noget. Men de er alle kunstnere jo. Ligesom. Ja, præcis. Det var det, man går ud fra. Men hvis nogen tog det seriøst, så hold da op. God aften, Larissa. Nu skal jeg høre en anden dyb stemme. En anden mand. Så der er der med brevet. Han er helt klart den højeste af alle dem, der er. Det var ubehageligt, det der skete ved dig, Clarissa. Men du lavede et vidunderligt show. I helt stille står bare kigger. Hvor at du har kommet der. Han taler sådan lidt teateragtigt. Og så går han hen til hende. Hvordan reagerer hun? Stiger på. Ved hun, hvem det er? Helt tydeligt. Ja. Hun ved, hvem det er. Hun gør store øjne og ser ud, som om hun er ved at smelte. Okay. Det er en frækker tydsel. Han tager hendes hånd, kysser den. Kun et bid for dit hjerte. Ej, det er ham. Det er ham. Så kan han slippe på hans hånd. Hvor bleg er hans hånd? Den er helt hvid. Så vender han sig om. Går tilbage imellem jer for at komme ud. Stop op et øjeblik. Kigger ned på jer. Vi ser hans mørk, brændende blik. Ja, vi bliver lidt for kulde gysninger. 12, vi ser. Ja, det er også stadig lidt dobbelt 5, trods alt, men det er jo stadig ikke nok. Det er nok for mig i hvert fald. Ja, det kan godt være, at jeg stiger. I kan ikke undgå at mærke, at I bliver bløde i knæene. Pludselig så er det, som om I bliver svimle. I er vist ved at falde. Og det var fat i jer. Det har også været. Og får jeg ned på en stol. En underholdende. Og med en ganske overraskende aften. Ja, så kunne jeg så går han. Tørene er blevet tændt igen, så der bliver kastet lange skygger ned ad gangen efter. Men så selvhøjtidlig, jeg kan slet ikke stå for det jo. Hold op. Man kunne ellers et eller andet. Altså, jeg blev helt svimmel, når jeg kiggede på mig. Det var sit øjne. Ja, jeg er ked af det. Kan I høre Christian ned for hende? Ja, I bliver nødt til, og politiet vil interviewe jer alle sammen, og ingen må forlade det, før politiet har været her. Jeg beklager virkelig meget. De har stjålet mit tøj. 3 års arbejde er fuldstændig forsvundet. Vi må finde forbryderen. Ja, det er ganske fedt. Hvem kunne have fundet på sådan noget? Altså, ja, I kan jo selvfølgelig bare gå til baren, mens vi venter, det er klart. Jeg må ikke, at det er modehuset i Asadur, eller? Der er en, der mangler her. Hvem mangler? En mand. Sådan en eller anden ung mand. En ung mand. Med, da vi minglede rundt. En ung mand? Ja. Og der er ikke mange unge mænd her. Det er jo ikke en af skuespillerne. Jamen, vi talte, der var 20, da vi kom, og nu er der 19. Ja, nu er altså kun 19, ja. I maske går jeg ud fra, ligesom alle os andre. Ja, selvfølgelig, ja. Og ham, han smuttede altså også ham, der... Ham, ja, ham, der, han var lige en vampyr lidt. Ja, naturligvis. Nå, det vidste hun godt. Okay. Men ham, den unge, altså, så vi noget, vi havde set, hvad han havde på der inde under kappen? Var det bare almindelig jakkesæt? Han var i kjole og hvidt. Jamen, det siger vi jo selvfølgelig til ham. Altså, vi kunne bare se, at han var helt i standard. Jeg havde jo så travlt med at arrangere det hele. Det var fantastisk. Men en ung mand, jeg har ikke inviteret nogen yngre mænd. Altså, ikke andre end skuespillerne derinde. Han var ikke en af dem. Der er nogen, der er kommet herind, uden at have fået lov. Sikke noget. Vi må nok hellere tage maskerne af. Jeg tror, vi skal vække nu. Vi skulle slet ikke snakke med hende. Nej, det skulle vi ikke have sagt. Ja, det vil jeg arrangere. I kan lige gå ned til de andre, så får jeg lige resten med her. Og så må vi jo tage maskerne af, så vi kan se, hvem der er. Shit, hvad skal vi gøre? Vi hører, hvad de andre siger til det. Der ligger forhåbentlig lidt tid, vi arrangerer det, så må vi altså prøve at komme væk. Hvor mange gange kan der være en bankboks? Ja, jamen, jeg ved det ikke. Hvorfor er ham der? Jamen, da I kom ned, kan I se, at den store dør til bankboksen står stadig åben. Altså ud af bankboksen. Står stadig åben. Okay. Ej, vi må prøve at smutte. Snille. Otte. Ja. Sørme. Vi stiller jer ind og kigger rundt. Og lige pludselig ser jeg snit. Da I kommer op, kan I se, jamen, der står vagter her. Men det er nogle andre vagter. Okay. Det er romerikanske vagter. Det må være nogle af bankens egne vagter. Bankens vagter. Men de virker på ingen måde allermere. Så kommer der lige et ordentligt pift. Ja. Må vi ikke se jer uden masker? Desværre. Det er imod reglementet. Vi skynder os bare ud. Ja, vi tripper og griner. Vi smågriner. Og så løber vi. Vi skal ned og have fat i bilen. Er der steder, man kan ringe? Er der offentlige telefoner? Der er telefonbokser. Telefonbokser er jo et lille hus. Man betaler i døren ved at komme en mønt i håndtaget. Og så kan man ringe. Jamen, vi må ringe til en chauffør. Ja, vi ringer til chaufføren, ja. Hvis han ikke holder udenfor, altså. Ja. Det gør han ikke.
Nej, nej, han ved jo ikke. Vi ringer op til chaufføren selv, ja. Han tager telefonen. Og så siger vi, at vi skal hentes lige rundt om hjørnet eller et eller andet, ikke? Men så henter jeg nede på Brostræde. Det er kun 20 meter fra, hvor I står. Jamen, det skal måske være lidt længere væk. Jeg har ikke lyst til at blive stående her tæt på banken. Nej, jeg har egentlig heller ikke. Skridt, jeg kommer ud og leder. Ja. Vi hælder sådan ud et par 100 meter ned ad en gade. Ja. Jamen, så lad os tage den nede på Dumlingshovet. Er det godt? Det lyder skidt. Længere væk. Ja, ja. Okay, så siger vi. Okay, Dumlingshovet. Jeg er der om 10 minutter. Godt. Godt. Vi ses. Ja. Okay. Når vagterne så ikke kigger hernede længere, altså vi står inde i det her telefon. Nu er vi gået væk fra der, hvor vagterne godt. Er. Ja. Så smider vi masken, med masker, nu bliver masken bare lige pludselig noget, der er tiltrækker opmærksomhed. Og kappen også. Ja. Altså vi er stadigvæk meget i øjenfaldene med vores brun-orange. Ja, det er godt, vi skal beholde kappen på, men bare hætten nede måske. Ja, så det tror jeg også bare. Så det er bare et slags overtræk. Så åbner døren træet, og lige ude på trappen. Nej, for helvede, utroligt. Var det en god fest? Du bliver simpelthen nødt til at gå lidt længere væk. Ej, hvor er en klam, altså. Helt seriøst, hvor svært kan det være? Køb et lommetørklæde, okay? Køb! Jeg løber den anden vej. Løber på mine stiletter. Jamen, fedt, jeg vil bare sige noget. Hvis du får lov at sige noget, ja, du så være i fred. Okay. Okay. Og lad os være i fred, det betyder... at vi skal ikke se dig. Nej, gå væk med fingrene. Og du skal ikke gå ind i hjernen af os. Du skal ikke følge efter os. Glamme, glinsende fingre af mig. Du siger, hvad det er, du gerne vil sige, og så følger du ikke efter os. Er det en aftale? Har vi en aftale? Hun har slået med. Jamen prøv, vi ved ikke, du snakker om. Okay. Hvem er det, du snakker om? Katja. Hvem har hun slået ihjel? Sin forældre. Det ligger nede i kælderen, jeg ved ikke. Ej, prøv lige, prøv, det der, det er en syg historie, du kommer med der. Prøv, man får ikke opmærksomhed ved at lyve. Hvor er der et liv? Og et lommetørklæde. Nå, jamen nu har du sagt, hvad du skulle sige, og hej. Hvad skal jeg gøre? Vi har en aftale. Hvad skal jeg gøre? Gå til politiet, hvis du virkelig mener, at du har slået nogen ihjel. Ja, men jeg ved, der skal jo ikke ske, Katja, noget. Så må du lade være med at gøre noget, jo. Jeg ved ikke, hvad det er, du har, vi skal gøre. Hvis... Nej, gå væk med fingrene. Beslut dig. Gå til politiet, eller ikke. Okay, jeg har sagt det. Ja, nu har du sagt det. Ja, nu har du sagt det. Og vi har en aftale om, at du nu lader tale sammen med jer. Ja. Vel? Ja, tak for informationen, og nu må du hjem. Og have et godt liv. Farvel. Ja. Han bliver stående og kigger efter. Helt indtil I kommer ned til gaden og drejer ned ad sidegaden ned til Dumlingshovet. Hvad fanden er der galt med folk i dag, altså? Jeg ved ikke, jeg er så træt af helt forrygt. Og det værste ved hele, ikke? Nu begynder jeg at tænke. Om gas, jeg har slået sig for ikke. Ej, der er hun da ikke. Nej, men han det er jo det, der sker, når man hører sådan nogle syge historier. Han er blød i bolden, altså. Ja, det kan jeg godt se, han er. Men det er Katja også ikke? På en lille sød måde også. På den anden side, så de der udløser, ikke? Som du havde en dårlig fornemmelse med. Det var jo sådan set god nok. Pludselig kommer der et stort lys hen over torvet, da bilen kommer kørende ind og stopper ved siden af jer. God aften, piger. Jeg håber, I havde en god fest. Ja. Det var... Skal jeg bare køre hjem? Ja, tak. Nu skal jeg sætte Olga i først. Jeg kommer også til at nævne dit navn herude på et tidspunkt. Det var virkelig kiks. Ej, rigtigt. Ja, overfor Ivan. Hvad skulle du bare tænke? Men du reagerede ikke. Så gjorde jeg bare ved. Ej, det kunne være Olga hvem som helst. Altså. Han kører tilbage til os. Ja, jeg tror, han vidste jo så intet om kendte mennesker heldigvis. Så. Overhovedet ikke. Vi bor lige overfor hinanden. Ja, det gør vi. Så sætter dig på den ene side, kører på den anden side og sætter dig. Vi ses i morgen på den blå café.